Ja, nice. Det går meget hurtigere, når du smider mig en invite, end når jeg selv skal vente på, at spillet den siger, at du spiller. Jens, kan jeg vide, om jeg streamer det lige nu? Det siger, jeg gør det. Tan. Jeg har egentlig sat arkiv på, så den gemmer egentlig alt, vi siger. Battlefield er åben. Logging in. Hvad du hed på Twitch? TFT_DK. What? Ja. Ja. Det er spækker majs. Jeg skal lige have sat det her i window borderless igen, fordi jeg kan ikke leve med det her full screen lort, som Tobi han har dukket mig til. Og de har en limit herinde, der hedder shotguns 2 per team. Ja, okay. Det synes jeg er en god limit. Bum. Så skulle jeg komme ind der. Og du kan join her. Untitled Broadcast. Hedder den det? Yep. Det er mega nice. Og den står bare buffer. Det er fordi de har hoppet ind og ud af det. Hey, du streamer. Der står jeg joiner dig. Det var mega mærkeligt. Det startede i en normal størrelse, sådan en rigtig fin firkant, og så sagde det puff, og så blev det bare stretched. Stretcher den det, eller hvad? Meget. Ja. Yeah. Det kan jeg desværre ikke gøre så meget ud af. Jeg tror mere, det var fordi, at du er stretched. Altså. Og så blev det bare stretched. Men stretcher den det, eller hvad? Meget. Nu kan jeg høre mig selv også. Nu bliver det rigtig godt. Stretch image to screen. Det er den, jeg har sat til. Før så vil den nemlig lave det helt andet. Buffer den lige igen. Det kan også give, at jeg bliver kigget ud nu. Fordi du ikke laver noget. Fordi jeg er idle for længe. Nu kan jeg høre, at jeg kører i baggrunden igen. Lad os lige prøve at tage en omgang, så kan jeg altid lige tage ud, når det er, jeg er død. Ja. Jeg har helt glemt dig. Det er sjovt nok der. Er han dernede, eller hvad? Ja. Hvorfor har jeg ikke Mandel slået til mere? Vi prøver at slå Mandel til igen. Mandel, hvad er det? Jamen, det er ting. Okay, det var lidt mærkeligt, jeg kunne høre mig selv der. Sådan, jeg har taget ud noget, det er... okay. What the fuck? Hvad er det, jeg siger til mig selv? Ja. Jeg kan mærke, at jeg skal lige ind i grooven igen, fordi det er fuha. Så skal jeg lige sætte og spille et par timer, inden vi fik den her mørk map. Ja, nu skal jeg lige se, om den gider at køre lidt til det her. Kæft, den buffer bare hele tiden. Det er rigtig lækkert. Og så buffer den over til lige nu. Okay, det kører bare åndssvagt godt. Okay. Hvor han bedre skærm. Nu glemte jeg at lukke det ned. Fuck, nu glemte jeg at lukke det ned, så kan jeg høre mig selv hele tiden i baggrunden. Sådan. Hvad lavede du med skærmen der? Det der, jeg slog stretch to screen fra. Hvad så? Det ser sjovt ud. Hvad så? Altså en lille bitte firkant inden det hele, det er det. Det er fint, hva'? Det er ligesom at se sådan en skærm, der spiller 800 gange 600. Det er det også. Vi kører kun 800 gange 6. Det er jo... Det er lidt mærkeligt. Der er 2 viewers. Det er også 2. Ja. Jeg er gået ud. Hvad er det ud? Skal du spille ind mere, eller? Jens, fra streamen. Jeg har lukket. Jeg kan ikke se noget. Den kører stadigvæk. Der var mega meget delay på. Ja, ikke også?
Okay, det går virkelig rigtigt. Jeg kan slet ikke finde på det overhovedet. Jeg kan slet ikke se noget. Og så bruger folk sådan C4, så det er jo super lækkert jo. Det er ham der Christ. Og jeg har bare skruet... Oh my god, jeg har bare skruet min skærm helt op for lyset. Brightness er bare på 100. Og det er bare så mørkt. Det kunne du ikke se på streamen. Det kunne du virkelig ikke se på streamen. Nej, men på min skærm. Ja, men den displayer jo også det, du har på skærmen. Nå, men... Ja, Jens. Nå, ja, okay, jeg sætter skærmindstillingerne. Ja, okay. Fordi du godt selv kunne se det. Nej, det andet vil også give mening, hvis det er noget, du har gjort indskillet. Ja. Jeg er med på, hvad det er, du også mener. Fordi umiddelbart, så er det jo det eneste sted, man gør sådan noget. Ja. Wow, det kører bare. Jeg har ikke skudt nogen endnu, har det. Åh. Ja, det tror jeg. Tak for det der. Og der døde jeg igen. Christ. Det går ikke lige så godt, som det gjorde sidste gang, må nok indrømme. Er det den samme server, eller hvad? Det mindes jeg. Det er selvfølgelig nok ikke de samme mennesker. Altså, der er en chance for det, men... Og jeg går her, som om det er fucking domination, jeg løber fra hjørne til hjørne. Nej, det er ikke samme server, fordi sidst der var det nemlig en domination. Hvorfor døde jeg? Nå, han skød mig der. Jeg mærkede ikke nogen, der sådan decideret sådan skød på mig. Jeg faldt bare om. Ja. Ja. Nice nok. Jeg synes, det er sjovt at streame, når vi er ved med at køre. Og nu bliver det normalt. Nu er det bare stretched, og så er det det. Så det har en stor sort ting i bunden og i toppen. Nå, han havde også IR-scope på. Jeg fik ikke forstå, hvordan han kunne se mig. Det var egentlig en god idé. Det giver heller ikke scope glint, hvis du tager den der gange 1. Undskyld, hvad siger du? Det giver heller ikke scope glint, hvis du tager den der gange 1. Okay, fordi så kan jeg jo tage min... blæst af kul med en pistol. Okay, tak. Så kan jeg jo tage min flashlight fra igen. Nu har du lige fået et follow, så... Fra dig? Ja. Du er pisserar. Så kan jeg altid se, når du streamer. Fuck. Og det gør jeg bare hele tiden. Den der. Selvfølgelig. Nej, okay. Jeg er super dårlig. Jeg kan ikke engang ramme nogen med en sniper. Jeg står lige foran. Der var jeg ufattelig heldig. Det der, det der natscope der, nej, det kan jeg ikke. Kan du ikke? Okay. Den er en me, man. Nu må du slutte med. Jamen, jeg kan faktisk se nu, jeg prøvede lige en sted, jeg havde Twitch på min telefon. Så prøver jeg bare lige at hvad hedder det? Sæt det der på, det ser godt ud. Det ser ud til, at det kører rigtig fint. Ja, okay. Det ser mega skarpt ud herpå. Nu kan jeg så se, at du bruger Night Scope. Så har du ikke lavet slave stream? Nej, jeg har gået over til... jeg har lige skiftet lige nu. Ja. Så jeg havde, hvad siger du? Netscope. Det er ikke længere. Hvad kunne du se, at jeg havde det? På streamen? Nå, jamen det er det. Tro mig, der er delay. Det har jeg slået fra igen. Nå, okay. Men det er jo så heller ikke IR, du har taget på. Det er jo et Night Scope.
Ja, det er nemlig hvid. Men det er ikke sikkert, at du har det Jeg har altid den her bulldog. Så skal jeg lige ind og se, hvad mit det hedder. Så hedder det nok ikke IR. C4 hedder det. Christ. Jo, det hedder IR gange 2. Og det er så fordi, det er et sniperscope. Okay, så er det nok derfor, det gør det. Gange 2 zoom. Okay, jeg prøver lige at kigge på den her skide bulldog her. Den har et, der hedder... Det hedder IRNV, det var det, jeg brugte. Ja, det er Night Vision, ja. Ja, og det er det andet, jeg bruger. Bare IR. Så har jeg et, der hedder FLIR. Terminal Sight with the white hot on. Okay, alle bruger det bare. Det er helt vildt. Det pisser mig. Jeg prøver lige det her scope her. Okay, jeg tror, jeg har fundet det rigtige nu. Det du har snakket om. Ja, det der er gråt. Okay, godt. Så ved jeg, hvad det er. Gør det lidt mere se. Jeg vil lige skudt ind med det. Jeg må hellere skifte sådan en shot. Det der. Det er et lortevåben, jeg ikke har prøvet at bruge før. Så nej tak. Jeg er bare ikke god til det der med, den zoomer så meget som den gør. Det er jo så det. Den må du så lige lære at lave med. Ja, det er jo en bare øvelse. Ja. Så vi siger... i den der. Men jeg skulle måske prøve at tage mit flashlight fra samtidig, så det er de heller ikke, så det ikke nødvendigvis kan se, at jeg lyser dem i fjeset. Det er det. Der er kun en måde, man bliver god på. Okay, du er nok for lidt for langt, som skydende våben. Så prøver vi et andet våben. Fint nok. Det er godt. Hvor skal man komme ind og så få sådan noget står det ikke, Jack. Står det ikke. Nå, ham her, han bliver ved med at skyde mig. Ham slår jeg snart ihjel. Det lover dig, eller hvad? Jeg skal prøve. Nej, okay. Spændende. Du kan bare ikke i den her bane her, eller hvad? Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Jeg har ikke ramt noget som helst. Jeg tror, hvad har jeg slået ihjel? 5. Og det var sådan 7 helst eller sådan noget. Ja, så står jeg og skyder på en, så kommer ham der Christ og skyder mig i stedet for. Og så fordi der er en af vores, der skyder en af ham der bare plukket alle, så er han selvfølgelig en cheater. Selvfølgelig er han det. Selvfølgelig. Altså, jeg kan ikke se andre veje. Jeg skal bare lige bruge flashbang, så bare lige tænke. Nej, så kan du lige så godt bare dø. Hele skærmen er hvid. Det er bare, okay. Og når den er færdig med at være hvid, så er hele skærmen sort. Ja. Nu gider vi revive mig. Nej, jeg er ikke det værd. I know. Nå, men jeg synes, altså... Det går super dårligt. Det går virkelig dårligt. Det går bare helvede til. Ja, det går ikke fantastisk. Au, for satan, han skød på mig. Nu prøver vi det her, så kigger min lyd den der tilbage. Jeg slår ham ihjel. Fuck, har mørkt. Det er vildt.
de kan bare se mig. Altså, det er lige meget hvad jeg gemmer mig bagpå. Så er der en eller anden, der er bagved. Så er der en eller anden, der kan se mig. Og så kommer der sådan en skud af. Så er det bare en liv. Så kommer der en skud af en pistol eller sniper eller et eller andet. Et eller andet. Det er godt nok vildt. De er super gode til at leve sammen. Da. Det skal de fandme have. Men nu kan jeg også godt huske, hvorfor det er, jeg mest er til sådan noget som Domination. Ja. Det er fordi, at så har jeg noget at give mig til. Her der kan jeg bare løbe rundt i cirkler indtil jeg finder en, jeg kan skyde på. Hvis du forstår mig. Ja, yeah. Jeg kan godt lide til dem normalt, men altså, lige nu synes jeg, det er lidt træls, fordi jeg kan ikke få nogen bearings på nogen som helst måde. Nej vel? Jeg kan ikke få nogen flow, fordi at fik så man får så lort i en start. Og det er bare det værste, for man får helt lyst til bare at give op, ikke også? Jo, man får så helt... Jeg får også bare... Jeg vil med at spille mere i dag, så... Godt nok ikke lige helt så tilfreds med den der vilkår, der er på våben med. Med grøn laserdot. Det er så fornemt at se. Og du ved bare, folk der går med bipod på deres maskingevær, dem ved du bare, de er campere. Ja. Der er ikke nogen andre grunde til at gå. Bare, du elsker bare den der bulldog, hva'? Helt vildt. Ja, jeg tror bare, jeg går tilbage til mit våben uden sådan noget sigte på. Ikke også? Jeg tror ikke, at det her det kommer til at gå særligt godt. 400 kills skal vi være på, vi er halvvejs. Ja, det er i hvert fald ikke vores skyld, hvis det er, vi vinder. Jamen, det er... Jeg tror, det er fordi, der er mange af de andre, der virkelig spiller sammen. Måske er vant til at spille sammen, eller sådan noget. Et eller andet. De er hele tiden sådan 2 eller 3 grupper. Så skyder du efter en, men så er der en anden gruppe, der står lige bagved dig, og så bliver du bare høvlet ned. Og så skyder jeg en, og så skyder en anden. Ham, der står bagved ham, mig. For helvede. Fik jeg da ikke lige? Jo, du gjorde. Noget lige. Vi er ikke på samme team. Jeg er ikke samme squad. Det er det, jeg tænkte. Af en eller anden grund. Hvor mange kan man være i et squad? 5. 4. 4 kun. Åbenbart, eller hvad? Vi er nemlig 4 i midt her. Ja, okay. Nu døde jeg lige. Han tog med defib. Ja, nice. Okay, det skal han have lidt respekt for, men nej, for han løb bare op. Du kan komme over til mig, hvis du vil. Så. Ja. Så 5. Ja, Jones. Håber, han er bedre leder end vores. Altså, han har da skudt 38. Puha. Dårlig spawn. Åbenbart. Jeg løb over fra Res 1. Vores teammates, og så døde jeg. Det var det. Det hjælper ikke at prøve at tage ham, der skyder mig i ryggen, når der kommer en. Når jeg så vender mig om, så er en anden, der skyder mig i ryggen. For helvede. Ja, okay. Jeg har ikke nok øjne. Okay, sniper. Jeg ved simpelthen ikke, hvor de kommer fra. Det gør jeg bare ikke. Det er meget en gåde.
Jeg tænker, skal vi ikke give nappen domination efter den her? Jo, jo. Og det er virkelig, virkelig nogle dygtige spillere, det her. Det er nødt til at sige på den måde. De kan bare se alle, altså det er uanset hvad kant de sidder på, så kan de se det. Der er ikke noget problem. Se dig hele tiden. Lyset på deres skærm, det er bare skruet helt op. Ja. Yeah. Det er ikke IPS-skærm, skal jeg fortælle dig. Det er min jo heller ikke. Og jo, jeg kan det sådan som det ser ud. Men det er bare, det er svært, når folk sidder med de der IR-lys rundt omkring, og så sidder på kæmpe lang afstand. Ja, jeg plukkede lige 2 der. Små hjørner og gemmer sig. Wow, de der 3 kills, det fik mig lige op på 15. Nice. Jeg kan ingenting se. Hvor er jeg henne i verden? Der var trappen op. Der døde jeg. Kill assist i det mindste. Jamen, så skyder det løs på hinanden. Tak. Au. Kommer nu. Ja. Han står lige om hjørnet. Jeg kan ikke komme op her. Jeg kan ikke forstå, hvorfor jeg ikke komme op. Nej, okay, han vendte sig lige præcis om den her gang. Han må have zoom besøgningskurvelse. Han sad og kiggede den anden vej, og så med det samme, at jeg trådte ned ad de første trin, så vendte han på en trin. Bum, så var det. Jeg løb ikke eller noget spændende. Green dot side, hvor er du henne? Så må jeg creep rundt. Så må jeg være vejen frem så. Der var du. Hey, under 30 fik jeg med på. Og så er der en anden, der plukker ham. Jeg ramte et eller andet derude. Hey man. Fuck, jeg skal reload. Ha. Jo, tak. You got them time? Yep. Okay, jeg løb lige hurtigt af ham. Så har jeg nok også fortjent det. Ja.
Godt tænkes. Du strømmer der bare afsted. Ja. Endelig fik jeg ham der Chris. Der Christ, eller hvad han hedder. Kan du se ham? Ja, jeg kan se ham. Jeg fik ham ikke. Okay, han fik mig. Det er meget. Er du klar? Han står der stadigvæk. Ej. Ikke engang få lov til at revive dig. Nej, det er fordi, at jeg er grim. Der døde du. Ja. Yeah. Jeg tror aldrig, jeg har spillet så ringe. Faktisk lige ved, du vil sælge din Origin. Ej, så får jeg ham ned på fucking 18. Ikke bare 18. Fucking 18. Ja. Hvis ikke du er muligt at have flere nemesis. Jeg har 3 nemesis. What? Og så tror jeg lige, det fik det. Ja. Jeg bulldoggede lige en der. Clear kick for uncon... Hvad står der? Unsportsmanlike conduct. Er du smidt ud, eller hvad? Ja, det er kick. Oh my god. Jeg ved ikke hvorfor. Udover det står unsportsmanlike conduct. Det er jo en autobesked, du kan sætte op. Ja. Hvad våben havde du? Jeg havde min, hvad hedder det, den rifle jeg altid bruger. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder nu. Den jeg har spillet med hele runden. Ja, ikke også? Undtagen da jeg skal gøre med sniper. Jamen, har du skiftet noget granat ud eller et eller andet? Nej, overhovedet ikke. De er godt nok grimme. AIK 971. Den spillede jeg med. Jeg spillede med hele tiden. Den nej. Den er ikke godt. Nå, så kan jeg simpelthen ikke finde noget. Hey, jeg blev sidste kill. Mega nice. Jeg fik ham der Christ. Og så døde jeg. Nå. Det gik af helvede til. Jeg fik da heldigvis min battle report stadigvæk. Så det har de da heldigvis fikset sådan, at selvom man bliver kicked, så får man sin battle report. Det var da dejligt. Nå. Nogle idéer, eller skal jeg bare lige kigge igen? Vi har kigge. Domination. Eller en conquest, hvor det kun er infantry. En domination. Ja, ja. Gider ikke conquest. Altid virker med. Der er heller ikke nogen, der er kun infantry, nej. Og der er faktisk en infantry only lige her. No shotguns or launchers. Custom. Der er 2 inde ud af 32, så det er... Nej. Altså skal vi den der, hvor der er 62 ud af 64. Det er ikke mange. Jens, min history der har jeg en her, en domination, med, den er dog fuld nu, men hvis vi stiller os i kø. Ja, det er nej, det er det med de fucking 1000 tickets. Nej tak. Nej, mine favorites. Chainlink. Det er tomme. Hvor er folk hen? Hallo folk. Er der ikke nogen, der spiller, eller hvad? Ja, jo masser. Der var noget her. Fransk server, 27/32, infantry only domination. Der prøver vi.
When I say invite friend. Join. Det kan godt være, du kommer til at stå i kø, for jeg fik sådan måske et sidste plads. Ish. Det skriver joining server. Okay, super. Men ja. Så den Battlefield. Mega nice, meet a window mode. I love it. Hawaiian Resort. Der står ikke så meget om den her server der. Der er ikke nogen regler eller noget. Jeg kom engang ind på på et tysk server. De kiggede mig for at være dansker. Det var simpelthen grunden. De vil ikke have nogle danskere derinde. Jeg tænkte bare, what the fuck? Det er fint, de ser bare sejt ud af Untitled Broadcast. Nej, jeg har skrevet shift i det nu. Sikker? Ja. Okay, så kan det være, at de skal refresh den. Det kan godt ske, det burde det. Så skal det med Untitled din broadcast. Sådan er, okay. Swifty. Klokken er allerede 2:15. Ja. Nu skal snart på arbejde. Hold da ja. Ja, jeg tror ikke, Tobi kommer på i dag. Har sådan lidt på fornemmelsen. Men nu har han selvfølgelig også sat på de andre dage helt selv. Sådan, fra han kom hjem til han sådan gik i seng næsten. Nå. Lad os tage den her. Mega næste map. Den er okay i hvert fald. Okay, han må da ikke prøve at skyde. Så gik han derover. Kom igen ikke i samme squad. Det er super mærkeligt. Ja. Vil du herover eller hvad? Ja, jeg gør det næste gang jeg dør. Yes. Ja, det behøver sgu ikke være lige nu. Wow. Virkelig dårlige steder, og hvad hedder det? Swarm. Ja. Jeg tror aldrig, jeg har spillet den her i Domination. Ja, det er mindre. Jeg har prøvet at spille den i hvad hedder det, TDM. Ja, okay. Nu er jeg bare sniped. For at kill me ikke. Sniper rifle. Assault rifles. Sniper assault. Ja. Sniper dig, der ligger der og er død. Nej, det var ikke det. Nej. Jeg er ikke død. Apparently. Shit. Wow. Jeg fik kastet den.
stod der også en derovre. Jo. Jeg lige troede, jeg kunne komme ind og være awesome. Aldrig. Fuck dig. Har du ikke været død nu? Nej. Ikke siden, at vi sagde det der med squat. Nej, faktisk ikke. Jeg går så også og gemmer mig sådan lidt der. Det var tæt på. Der var to, der skulle jeg lige bestemme, hvem af dem jeg skulle tage. P.S. I died. Streamer ser sådan lidt choppy ud, den med sådan en pixelering. Det må selvfølgelig være en indstilling. Der stod han oppe i vinduet. Så det pixelerer lidt. Ja. Nå. Og jeg har egentlig også kun tjekket den på trådløse enheder. Sådan. Telefon og... Ja. Wow, shotgun. Ikke på mig, men vores... Show what gun. Ham der. Får jeg kill assist for den der. Og så skal vi tilbage til B. Bagfra, eller hvad? Jeg kan ikke se, hvor det er. Jeg bliver ramt bagfra, så bliver jeg ramt forfra, så jeg tænkte sådan, jeg kan også bare stille mig, så bare lade mig stille og rulle dø. Ja. Så til vi vinder. Jeg håber det lidt. Jeg tror ikke, jeg gider spawn igen, bare for det. Sådan. Boom. Vinde. Det tog 10 minutter åbenbart. Sådan. Faktisk kun 9 minutter og 15 sekunder. Men de har så spillet i... Ikke ret, ja. Ja, 9 minutter og 15 sekunder. Damn. Den startede på 60, og den er på 50 og 45. Damn. Ja. Så er det rigtig mærkeligt tal 207 tickets. Seriøst? Er det, var det her tickets, der var? Ja. Vi vandt med 207 tickets. Det er sådan lidt, okay? Nej, men er det ikke fordi, vi har 207 tilbage, ud af vores 400? Eller 300? Det kan godt være. Det er det, den tæller nedad. Nå, ja, det er rigtigt. Det er domination, jeg tænkte. Ja, det er ikke den anden vej. 207 kills. Oh my god, mærkeligt. Nope. De andre havde 0, så vi vandt. What the fuck? Så bare ude i menuen, så sker den bare alt af. Ja, der sker den. Jamen, det er da meget fedt, for jeg skal jo se på sådan nogle fucking grimme sort border i hver side. Mhm. Men igen, det her det er jo bare på hyggebasis. Det her det har jo ikke noget med noget at gøre, så derfor så det streamer den kvalitet, det streamer i. Ja, det er jo heller ikke det. Nej, jeg vil også bare sige det. Silver 311. Har du prøvet at spille den nye nu, eller er den ikke den offentliggjort endnu? Den nye, de her baner her? Nej, det er den sådan helt nye, sådan en, der aldrig har set før bane. Nope, der er ikke. Ja. Er det her Conquest? Ja. Fuck, det er Conquest Small. Men det er infantry, så der er ikke... det eneste, der ikke... Jeg sidder bare den her over, det er fint. Seriøst? Hey. Det er fucking Conquest. Oh er du droppet ud, eller hvad? Nej, ja, stadig ikke. Du er ikke på mit hold, så, eller hvad? Nej, det ved jeg så ikke noget om.
No, you're not. Oh my god. Hvad er du imod det? Det er Conquest. Er det så stort, eller hvad? Ja. Jeg magter ikke det der med, at jeg har 37 flag, jeg skal ud og finde. Og at jeg ikke bare kan... Det er small, der er kun 4. Altså, ja, det er næsten lige så godt som 37. Så det... Nej, så ham jeg skød, han spawnede jo så igen, og så kom ned og så skød mig. Ja, okay. Hvis det er fortsætter som det er lige nu, så taber vi det i hvert fald. Ja. Scheisse. Nej, jeg var super glad for den her bulldog her. Jeg synes virkelig, det er et godt våben. Ja, men så skal du bare blive ved med at bruge den. Så bliver du rigtig god til at bruge den til sidst. Det er det, jeg tænker. Ja. Det er vist 1911 tid, tror jeg. Hvad siger du? Jeg siger, det er vist 1911 tid som secondary. Men det der med at server, de ikke kører et eller andet specielt, hvor de for eksempel siger, at vi kører kun domination maps, eller vi kører kun conquest. Det er så meget nemmere at finde ud af. Ja, det er. Jeg har også fået mit bulldog dog tag, så den tæller også ved kills. Ja. Jeg skyder en, der faktisk står og skyder på mig med en shotgun. Og jeg havde sådan 4 i liv. Det skal okay. Og han der Big Ben, eller hvad? Måske. Okay. Husk, vi er mod hinanden. Er vi det? Ja. Okay. Så det tror jeg ikke, det var. Så reagerer jeg for hurtigt. Ja, okay. Det er det der med, at når jeg spiller ud, når jeg er på arbejde i forhold til, når jeg er her, ikke også? Det der med at styre musen, det er ikke helt det samme. Nej. 2 forskellige mus jo. Til at starte med. Ja. What the fuck? What the fuck?
Nå, han fik mig pille. Vi stod 2 bare skyder på ham. Der skete ikke noget. Hvorfor står mine folk udenfor? De aner ikke, at det handler om at tage flagene, eller hvad? Nej, det er fordi, de også havde Conquest. Vi vinder jo ikke så. Stadigvæk rimelig lige indtil videre, så det er sagtens med for... Hvad hedder det? Op i det. Sagtens. Wow. Så troede jeg, okay, det overlevede jeg så ikke. Han så mig lige at skyde en RPG af. Den kunne jeg ikke klare. Nej. Alligevel. Det var too much. Men det er sjovt det her, man har nærmest altid... Det ene hold har nærmest det ene, og den anden har den anden, og så slås man om de to i midten, ikke også? Altså. Ja. Yeah. Ej. Flot klemme det af fred nu. Tak. Er det ikke snart jul? Så godt da. Jeg ved ikke, jeg glæder mig faktisk til, at det bliver jul i år. Jeg vil gerne have jul. Nå, men jeg glæder mig faktisk bare til, at det bliver jul i år. Nå, fordi I skal holde et nyt sted, og... Nej, vi skal holde hjemme ved sine forældre stadigvæk og sådan noget, men... Ja. Men rent skal jeg bare fordi, at... Jamen, jeg ved ikke, det er bare sådan. Nu kommer det er nice nok. Ja, for en gang skyld. Ja. Hvor er du hen? Jeg kommer med dig. Oh yeah. Jack, vi ikke prøve at holde sammen. Og hvad så? Så du går med mig. Så kom du sgu din lille... Ja. Det skal jeg nok snakke pænt om. Hans hjørne der. Hvad siger du? Jeg siger, ja, den lille hans hjørne. Ja, men det er helt... Han er grim. Jeg gør det, at man skal, når man er sniper. Man er grim. Meget sådan... løbe rundt omkring de samme områder, men ikke camp. For guds skyld ikke camp. Nej, hvis du camper dør. Det gjorde du bare ikke. Det var tæt på det der. Det var tæt på. Jeg skal væk. Da fuck. Fucking retard, man. Han smed ikke en medpack til mig. Jeg troede lige du dig, der kom igen, fordi ham der, han kom bare løbende direkte over mod mig. Jeg skal bare have ham der. Motherfucker. Jeg tænkte, det er Jack. Oh no. Buck. Run. Det var godt spray, det der. Det var det der, ikke? Det var jeg bare. No. Hvis det lane nu ikke var så stort, så kunne jeg jo spille efter din stream. Det er sjovt. Han sidder deroppe og camper. Kæmpe nar. Ham der går på taget, ham der går på taget, ja. Han går op på de der små pillars over i den ene side over ved C. Han sidder det eneste sted, han har taget mig derovre bare 3 gange eller noget. Nu hoppede han ned, fordi der kom for mange.
gider ikke det der. Skal ikke lige have løbet? Godnat. Jeg har nok ikke hørt, at jeg kom ned. Hey, is it level? You have been promoted. Jeg kom til at køre ind ned der. Jeg tog lige en af de der ATV'er. Kørte jeg lige en over. Der var en, der stillede sig bag ved mit spawn, så han troede, at han kunne pille mig næste gang jeg spawnede. Mega nice. Du har sat en beacon, eller hvad? Ja, han smadrede han sådan ham der. For de tænker på, at det er spawn på det er Conquest. Hvorfor kan jeg ikke slå ham ihjel? Det var lige godt satans. 100 liv. Jeg kaster en granat og skyder på ham, mens han kører på sådan en. Lige meget. Sådan. Ja, vi taber i hvert fald den her stort. Skal til at tage sammen i hvert fald også der. Men det hjælper jo ikke særlig meget. Mine fucking folk her, de bare... De vælger sådan at bare gå rundt og ligne nogen... Ja. De står bare og camper. Der var der en. Der var der en til. Ej, 30. MX4. Jeg fik en med granaten. Så er jeg glad. Det er med at køre dyt. Please. Stop. Når du kan også høre det, eller hvad? Oh yeah. Jeg fik ham ikke. Au for satan, der var en, der stod udenfor med en sniper der. Oh yeah. Er det dig? Nej. Hello, spawning Arcade. Det er fordi, du ikke er awesome. Den ventede bare mega lang tid før jeg kunne få lov til at spawne, og sagde, hallo. Har du stadigvæk en beacon derude? Nej. Den smadrer de. Mangler bare en masse revivers. Altså, der er ikke nogen reviver overhovedet. Så bliver revivet en gang. Altså. Ja. Jeg tror, jeg er 2 eller sådan noget. Alle sammen på vores hold. Det er helt vildt. Pis. Jeg tror, jeg har fået flere pistolkills indtil videre, end jeg har fået rigtig kill. Det tror jeg også. Wow, der lagger midt i en lille gang. Kill, skød. Hvem? I call hacks on ham der TFF shit der. Cause he shot me, man. He shot me. Fuck, det var lies. Lies? Men hvilke lies? Fuck, det var lace.
Okay, der var så 13 på vej ned. Under neden. Der står jeg der med spawnbig Hansen. Okay. Vi kan spawn her. Wow. Ah, fuck. Så døde det. Så reload. Ah, jeg har ikke nok. Jeg skal lige reload først. Han havde 2 HP, men jeg skulle reload. Ej, men det her det er så grimt at se på. Hvorfor står du bag mig? Hvorfor står han bag mig? Jeg ved ikke. What? Hvordan gjorde han det? Den gjorde han hvad? Han løb forbi mig og ned i den der, hvor motion den tog ham. Ja. Og så stabbede han mig bare forfra. Selvfølgelig. Det er det han gør. Det synes jeg var meget weird, altså. Det var major lag, tror jeg. Jeg nok endnu. Nu kommer vi igen. Assist. Jeg er ikke glad for ham der, og I har jeres allerbedste, der åbenbart kun er level 21. Kan jeg vide, om han har reset sine stats? Det kan godt tænkes. Der er rigtig mange, der gør for at få lov til at blive ved med at spille på forskellige server. Ja. Så skal du købe igennem Statomatic for at finde ud af, om det er dem. Eller Cheatometer. Så skal man købe dem igennem Statomatic eller Cheatometer for at finde ud af, hvem de er. Jamen, man må jo gerne lægge eller sætte sine stats, ja. Hvor er det? Det kan de jo ikke nægte på nogen som helst måde. Nej, de har jo nemlig gjort det til en mulighed. Hvis du er premium, så kan du udstille dine stats. Ja, nemlig. Hvis vi kan zoome ind der. Wow. I would like to know how we did that. Det er meget, jeg vil rest. Fuck ham. Wow, okay, vi er lidt på vej tilbage igen. Ja, vi skal nok vinde. Ja, I skal nok vinde. Nej, jeg tror, vi begynder at fuck det for meget op. Jeg håber på, at han kom fra den anden side af. Så lige kastet en granat. Og så kom han fra dens fjerde side. Nå, men der er ingen i mit squad, der er sådan af live, så... Hvorfor dør han ikke? Gjorde han så også? Kan han ikke.
God grund. Og nu kravler jeg rundt op på taget også. Så nu tager den her kortbike, og så bare ruller ind mod jer. Jeg gør det. Jeg vil gøre det for mig. Satan. Væk. Ej, hov, der kørte jeg en over. Ej, hov, der kørte jeg 2 over. Hov, der blev jeg skudt inden, at du nåede at komme herover. Så. Men jeg fik squad wipe for den, fordi ham den ene, han valgte at spawn på ham lige bag ved ham. Ja, det er nice. Jeg tænkte nok. Yes! Det kan man ikke relade den alligevel. Jeg giver mig ikke langt nok ned. Så det var justified kill. Det var det. One for one. Ja. An eye for an eye. En øjen for en øjen. Det er faktisk præcis som man siger. Hvor jeg går sgu den forkerte vej. Okay, han fik mig ikke. Det var igen. Nu gør jeg der. Men assist counts as kill. Du skulle da ikke fortælle mig, at jeg ikke fik dig. Come on. Jeg kan ikke se, det er dig jo. Kan du ikke? De navn stod ikke på dig. Nå. Ja, det gør det jo nok egentlig ikke. No, du fik mig. No. Den er beacon der, jeg også gerne er lige. Jeg håber, det dør. Jeg håber, det døde rigtig meget. Og din homie var der. Ja. Men motion sense er der stadigvæk. Det er mega nice. Den der der prøver jeg ikke at blive sniper der. Wow, dude. Wow! Yeah. Fuck. What? Buffalo Tiger. Enemy vehicle north of your current position. Okay, jeg kommer til at stige rigtig godt i den her. Jeg har fået sådan 2 af de der service stars. Jeg har fået en assault service star, en bulldog service star, og nu har jeg lige fået en conquest service star. Nice. For der må man skulle have haft sådan en buff på, ved dem der. For ikke så. Ved du hvad? Det har jeg. 50%. Så det er nice. Objective Charlie, clear. There's an enemy machine gunner east of your location. Og det kører bare Jens. Først med skipistolen, til jeg ikke har flere skud i den, så håndpistolen. Og det var lige 2 mennesker. Ja, okay. Reload for helvede. Men vi taber. Det er jo så det, der er ærgerligt. Ja. Ej, jeg endte lige med at dø til allersidst. Det gør jeg også. Jeg kan godt lide, at Jars han kalder os noobs. Sådan. I er altså nede på 68. Ja. Jeg synes da ikke, det er fordi, du ligger top på jeres server. Ja, mega nice. Måske derfor det er lidt nu.
Du er så grim. Du var så grim. Nå, det er derfor, det er lidt. Ej, der er bare nogle mennesker, der er sådan hunder. Og skriv lige noget om, hvad for en map næste det vil blive. Nej, tror jeg ikke. Jeg så det ikke. Jeg fik 1, og 2, og 3 service stars, ja. Yes. Det var da nice. Du fik da nogen flere point end mig. Og jeg fik, wow, 13 ribbons. Ja, Så det gav mig 50.700 point næsten. Ja. Hvor mange handgun ribbons fik jeg lige? Oh my god. Du har nok fået et par stykker. Damn. Se, den hjalp så lidt med mit skill point, fordi de der skill points, jeg har mistet 9 i de sidste 2 til sammen, ikke også? Og der fik jeg lige 17 her. Jeg fik lige unlocket det nye våben. Oh my god. Hvorfor et nyt våben? Det var mega nice. En ny sniper, som Der jeg er bare... kommet? Eller hvad? Nej, langt siden der er kommet. Jeg var What? brugt 4 år på at gøre det, eller sådan noget. Har du brugt 4 år på det? Ja, fordi jeg mangler bare sådan noget med 3 spawn på min egen spawn beacon. Okay, så det logger, men også som conquest. Ja, okay. Jamen, det er det meste indenfor, der er det meste 3, noget. 4 flag. Det er i hvert fald 4 flag. Men det er det meste indenfor. Så der er ikke noget at køre i. Ja. Husk at sætte dine picks til NFL i aften. Fik lige en mail om. Ja, okay. Hvad så? Well. Vil du være på squad? Det kan vi sagtens, men jeg er ikke inde endnu. Nå. Jeg er stadig på loading screen. Nej, vi er på samme team for gang skyld. Mega nice, mega nice. Der er kun én ting galt. Ja, jeg har fucking 5. Hvad hedder de? Points. Ja. Der er kun én ting galt. Det er, at mit det er fyldt. Du er hvor? Så må du jo gå. Jeg kommer over til dig. Ja. Og jeg kommer over på dit hold simpelthen. Det er fordi, de tænkte, at du havde brug for en, der kunne se efter dig. Ja. Men I tabte. Attack this objective. Attack this objective. Jamen, jeg skal da prøve. Og så fik jeg lige et Conquest Ribbon der. Jo. Det er sgu også. Hvad siger Jeg du? fik en medalje. Conquest Medal. Nice. Okay, jeg er allerede oppe i top i den der nede i hjørnet, det der med, hvor man får ekstra granater og sådan noget. Nice. Og jeg valgte at gå rundt med et skud i mit, ind i magasinet. Okay, der er en, der slår sig selv ihjel. Just neutralize objective Bravo. Be advised, we've taken objective Bravo. Attack this objective. Og de var trætte af, at jeg stod deroppe i det tårn og bare så... На, медпакет! Objective Alpha has just been neutralized. Ah,
har en eller anden tendens med at stresse mig selv, når jeg skal snipe. Jeg rammer lige ved siden af dem. Jeg sigter lige præcis ved siden af dem og klikker. I stedet for lige at flytte den der millimeter der her. Nej, det er jeg sgu i stedet for. The whole day. Don't You are stressing today. go out there, soldier. Get back to the AO. Oh yeah. Nå okay, de har C nu. Jeg skulle lige til at sige C sådan. Nu har vi alt ned til deres I spawn. need you to attack this objective. Nej, men jeg skifter class. Jeg har ikke noget brug sniperen til her. Nej, ikke på samme måde. Se, det er det eneste, der gav med det fucking Conquest. Det er jo, der er så stort. Jeg løber bare altså... Jeg løber bare rundt. The enemy is taking control. Nå, jeg fik da en. Så bliver vi sgu med det. Resurrect Tak. folk. Og der er det resurrected mig. Nej. Jeg kan ikke finde dig jo, fordi vi stadig ikke er i squaddy, hvor det er sammen. Ah, Ja, det er fint nok. Det er fint nok. Du Ikke så er meget nødt det. til, at du er i et godt squad. nu dør jeg. Ja, den har allerede talt på kill. Så... Det er jeg faktisk også. Ham Ja. den ene der, vi har der, han er rigtig god til at revive. Gør de også det på dit? Overhovedet ikke. Nå, men jeg tror bare lige, jeg bliver her, indtil der er en af dem, der går. Ja, det er Hang on, let me help you. You have control over objective Bravo. Så står han og kigger på mig. Ja. Gaben loves anal. Anal Gaben. Fy. Det var et dårligt spawn. Det var en meget, meget dårligt spawn. Jeg har ikke fået kill siden den første gang jeg døde. Så det var noget. Oh shit. Вот тебе, медпакет! Hvem snipede? Der er en, der snipede mig herinde. Be advised, objective Delta here is lost. Se, det er det eneste, der er galt, det er, at min pistol, den har jeg ikke en knap til. Så, Det burde du have. Ja, det burde jeg have. Men ellers okay, Taken T2, den ligger jo lige nord for min finger alligevel, så jeg kunne måske egentlig bare flytte den op på den i stedet for. Love, sagde det som om, han var finde en job. Objective Bravo is now neutralized. Okay, det tårn får vi så aldrig tilbage. Der stod 3 sniper deroppe. Nå, okay. Men så lad det dem da kan vi beholde C. Ja, men så lad Så tager vi alle de andre. Altså. Hvis det er det ene sted, de kan gå ind i, hvad hedder det? Spawn. Det er det, jeg tænker. Jeg synes utroligt, at han kan være 3 fronter, når vi lige kommer fra det ene sted. Så er der en bagved os, så var der en ved siden af os, så var der en foran os. Det var så lidt... Okay. Seriøst, fik du det? Er vi ved at få C? Vi er ved at få C. Ja. Вот медпакет, возьми! Objective Charlie has been destroyed.
Grenade! Det virkelig som, han så selv var bange for den. Scheisse. Вот медпакет, возьми! Jeg tænker lige på at gå en tur udenfor. Ja. Nå, jeg ved den. Der er i hvert fald sne herude. Altså, det er 16, ham der piller mig hele tiden. Det er helt vildt. Be advised, we now control objective Bravo. Listen up, men. We have lost objective Echo. I've spotted an enemy sniper due west of your current position. Вот вам, ваши медицины! Listen up. Objective Alpha is neutralized. West of where we currently are, there is enemy machine gun. We have taken control Det of var det, objective du har Alpha. mange stort. To skud, så har han headshot. Det er vildt. Target this objective. Objective Bravo was taken over by the enemy. What? Der var en, der skød mig, der ikke burde skyde mig. Det var fucking ringe. Fuck, jeg er skød. Må vi komme ind? Nå, den er faldet sammen herinde. Ja. Det var da rart. Be advised, objective Alpha has been lost. Nej, vi mistede alfa. Okay. Nej, ham der shotgun, den kan jeg bare ikke stå imod. Det var heldigvis en anden, der kunne. Det kunne du heldigvis. Ja, kun på den ene af dem. Ham der spawnede på ham kunne jeg spille pænt også. Der er nogen, der har låst den ene dør hernede, vi ikke kan komme igennem. Ja. Okay, ja, det var bare med det samme. Jeg holdt ikke lige øje med, hvad der skete der. Der løb jeg bare, det var lidt dumt. Jeg elsker bare det der, så kommer de 6 mennesker op. Det kan ikke gøre det, de kom 40. Det er helt vildt. Jamen, nogle mennesker sammen. Ja, jeg forstår det. Ja, de har været sammen med folk, jeg snakker med. Бросаю гранату! Eller folk, der spiller fantastisk. Вот медпакет, возьми! Oh my god, der er en, der siger, at han skal bare have et granatkill. Only one. Please, beder han sådan om det nærmest. Så må du til at kaste Nu nogle kan granater, tage hvis ham du skal der granatkills. voodoo-tingene. Hvad? Nå, voodoo-cast. Nej, dem samtidig, så var det selvfølgelig, vi har svaret. Undskyld, hvad siger du? Så de gamle snakkede lige til mig samtidig, så var det svært at svare. Det er bare i orden. Det var ham der voodoo. Han kom løbet med en RPG, han var ved at reload. Og han er sådan 2% tilbage lige på ting. Så bliver han lige fyret ned.
Skønt. Okay, de har vores E. Jeg spawner lige hjemme og tager lige den E der igen nede ved os. Ja. Attack this objective. Fuck, så er de på vej til C. Så jeg kan ikke løbe herfra, fordi de har B og... Let me help you. Shower, det der. Objective Delta. We've lost control of Objective Delta. Det fede det er jo så, jeg er selv om det, så det tager jo en krig. Nej, jeg har en mere med mig. Okay, vi har bare ingenting nu. Nej, vi har nemlig ikke. Jeg får lige prøve på at tage det her. Objective Echo is sound rock. Så har vi... han rejser bare lige... Så er jeg bare gone. Så er det bare den. Og jeg er bare. Og det er jeg bare. Hvorfor spawner de på mig, når jeg løber udenfor? Gå nu ind og spawner på nogen, der er indenfor. Revive mig! Det pisser mig af, der er ikke nogen til revive. Attack this objective. Nej, okay. The enemy Hvad is så? taking Objective Echo. De er bare ved at tage vores grundspawn i. Igen? Sidder 2 camper på øverste etage. Hvad er der lige pludselig sket? Hvorfor er de lige pludselig blevet så gode? Jeg ved ikke. Men der var heller ikke kun en hernede, fordi så hoppede han ned, så fik jeg ham endelig. Og så kom der 2 bagfra. Og We now control Objective Alpha. heldigt der ikke er nogen, der sådan virkelig går efter bind og knife meget, fordi at, så havde jeg det knife så mange gange, for folk kommer bare løbende op bagved mig. Så er jeg lidt bange for, at folk ikke helt fatter at se efter, når folk har skudt en, fordi det er jo den samme person, der var ved at skyde mig igen, hvor så heldigvis var 3 til at skyde. Men havde han fået trykket på knappen, så havde han sprunget os alle 3 i luften med AC4. Objective Alpha. Бросаю гранату! Fucking shotgun. Mindre revive mig, tak. Hvad er dig? I'm not Медпакет! even Вот! close to you, man. Listen up. Вот вам ваша медицина! Jeg var så uheldig, hver gang jeg kommer hen til en eller anden kant eller sådan noget, hvor jeg kan komme til at kigge ud. Så står der en der foran mig, mens jeg så kigger ud, slask, siger det, så var så død. Jamen det er også... Lige nu kører det bare ikke for os. Lige nu får vi altså smæk. Ja. Og jeg falder bare i skoen nu. Det er... Fucking lort. En eller anden, der skriver, Shifty! На тебе! Медпакет возьми! Ah. Nope. Hvad så? Han vil have et granatkill på mig.
løgn. Ja. Fuck! Hvordan kan vi 2 mennesker gå over og tømme magasinet på ham? Jeg kaster en granat, skyder ham med maskingevær, skifter over til pistolen. Han skød mig, har 70 tilbage. Jeg ved det. Hvordan helvede? Nå ja, det er rigtigt, den der instant ting der. Fik jeg en headshot medaljen. Hvorfor tog jeg ikke en booster på lige før? En medalje på den her server. Ned på 8 fik jeg ham denne gang her dog. Jeg har heller ikke noget boost på længere. Det skal vi lige have på. Ja. Og sådan 25, og dem har jeg masser af. Det er også bedre end ingenting. Nemlig. Har vi fred nu? Nej. Det døde jeg bare. Det er ingenting. Jeg havde ikke nogen skud på mig eller noget. Det sagde han faktisk bare. Ja. Nej, vi er ikke alene nu. Det kan ikke passe, at det skulle være 5 til 6. Okay. Han er udødelig. Han bliver rest hver gang. Hvem? Ham der level 16, og han har 25-12 kills. Warmork, eller hvad fanden han hedder. Det der med gay. Вот вам медицинская помощь. Ham der er 23-12 eller hvad? 25-12. Har han lige skudt 2 i det jeg kiggede væk? Nej, det var ham der var lige noget, ham snakkede om. Åh. Ham der kun er level 16. Så står han fra siden af i stedet for. Det var jeg ikke klar på. Var dig revived der, eller hvad? Nej. Okay, det var godt. Jeg blev insta-killed. Så du mente, at så du slået mig ihjel, hvis det var mig. Sammen, eller de andre spiller sammen, det er umuligt for os at vinde. Det kan vi ikke. Vi er 100 point bagefter, men det er... Er vi det nu? Ja. Fuck, man. 100 takes bagefter. Fordi vi mister alle flagene. Så lige pludselig. Fordi det er jo ikke kun flag, det er jo samtidig også kills. Ja. Så. Kill gælder jo for en ticket. Ja. Yeah. Nå. Vi har... A og B. Så nu begynder vores team captain her, han begynder igen nu her at blive til noget. Han begynder sådan at bede os om at gøre ting. Ja. Så vi faktisk følges ad lidt. Nej, 20 kommer ned på. Revive mig. Hvad tak. Nogen piller ham der udenfor? Jeg ved ikke, hvor han er henne. Hvorhenne? Jamen, det er helt nede i B, så er han udenfor. Vi har flere mennesker, der løber udenfor, men der er ikke nogen, der piller ham. Jeg går ned til B. Jeg har for tænk bare, så må man jo selv løbe ud og gøre et eller andet, fordi det er meget træls at se på. Han konstant skyder efter en eller anden person udenfor, og så kan man se, at han popper op på minimappet. Og så er der ikke nogen, der gør noget ved det. De rammer bare så godt. Vi er nødt til at gå ned ved den, Jack. Vi er nødt til at kalde den cheater eller sådan noget. Det er rigtigt.
Jeg forstår ikke de der folk, der mens de tager noget, bare kan stå stille og bare kigge ud i luften. Jeg er så paranoid, hver gang jeg vil sende flag midt i det hele. I need you to attack this objective. West of your position, there's enemy machine gun. Okay, A, B, C har vi. Og vi er i gang med at tage B i hvert fald. Og vi er sådan 10 mennesker hernede, eller noget. Vi er ikke det som om. Så går vi videre til D. Ja. De kommer ned fra det af. Jeg har en. Vi er også en. Kommer en til. Ja, de kommer også bagfra og ovenfra. Hvis ikke det kun er forsvundet. Når det er, jeg sådan ikke sigter på noget, bare står, ikke også? Så hvis ikke det kommer forsvundet, så har jeg ikke nogen hvide streger på min skærm længere. Har du ikke? Hvorfor ikke? Det er mega Jeg mærkeligt. ved ikke, det må være en glitch. Det må det være. Det skulle du gerne have. Og du kan selvfølgelig slå dem af, så skal du ind i source code, jo. Det har jeg ikke. Nej. Nå, vi rykker videre til B. Ja, det er jo det, vi kan jo bare løbe frem og tilbage i pendul der. Ja, det der med Conquest, de er alt for store. Ja. Nogen grund til at have dem. Der vil man hellere have en domination, hvor du kan løbe rundt omkring 3 små flag, ikke også? Ja. Altså. Så længe man er tålmodig, så laver de små fejl, kan jeg se, selvom de Og der er plads over på vores squad nu, hvis du vil over. Okay. Ham der Big Ben, der også fører herinde, han er god til at... Og revive. Ja, det er han. Vi skal bare følges med ham. Men jeg har også revivet en del af jer, kan jeg se. Mange af navnene, jeg kan genkende. Fuck. For helvede, Jack. Jeg tror, han gik videre. Mega nice. 2 liv har han igen. Det er 6. gang, han har det. At jeg skyder på ham, hvor han har 2 liv, og så skyder mig. Ham der Voodoo. Der er Ja. Han er træls. I er ikke venner. Han er også træls. Han er bare cheater. Jeg tager Big Ben. This objective is our target. God idé, Big Ben. Lad os tage den her. Jeg står her allerede, så det synes jeg var en rigtig god idé. Er det fordi han har det højeste level af herovre, da vi startede, eller hvad er det? Ja, det bliver en squat leader. Hvordan bliver man det? Ved den øverste i squatter. Men jeg var aldrig squad leader før, han var også. Der var ikke nogen, der fattede, at han ikke var en af vores egen, ham der. Jeg prøvede at skyde på ham, men han fik mig først. Men Jens, i den anden server, hvor det var, jeg var i toppen hele tiden, der blev jeg aldrig squad master, eller squad leader hedder det. Nej, du skal have sådan en stjerne ud foran. Ja, det ved jeg godt. Squattet. Ja. Det har du altså også været. Der konstant pege på flag. Ja, dengang vi så spillede sammen. Ja. Ja. Men sidste gang her lige for den bane før den her, hvor jeg ellers endte som nummer 1 på vores hold, Ja. der var jeg ikke squad leader. Nej, det har ikke noget at gøre med, at du er den bedste på holdet. Hvad har det sådan noget med at gøre? Du skal have stjernen ud for dit navn i dit squad. Jamen, hvordan vælger den det? Den, der kommer først ind i squattet. Hvis du nu startede et nyt squad. Jamen, jeg mener, undskyld, det er fordi, jeg lige koncentrerede mig. Så er du nemlig El Jefe. Er jeg El Jefe? Fuck, hvor nice. Han fik mig. Det betyder bare chef. Nej. Boss. What do you wanna call it? De kalder mig faktisk El Jefe. Det har jeg hørt. Jeg har hørt det ske.
Tak for blokket, din kæmpe idiot. Han der Nazi. Nej, det var faktisk Big Ben, der gik ind og blokkede mig. Så døde jeg. Og så fik han pillet ham. Mega nice. Jamen, det er jo godt, man kan dø på sit... Okay, han står bare med en RPG deroppe. Det døde du ikke af, vel? Hvis du spawner på mig. Nej. Hvor lang tid fra man spawner? Fuck. Kan man... Ja, han så dig med RPG'en også, eller hvad? Nej, han begyndte at løbe, fordi jeg tændte ild deroppe. Der er sådan et rør, du kan skyde i stykker, og så begynder det at brænde. Problemet er så bare lige, at han kom jo løbende ind, jeg har fået revive, da vi har revive det helt. Okay, 100 har han. Jeg giver snart op på det spil her. Jeg forstår ikke fysikken. Granater, de er ikke farlige. Og mine skud er ikke farlige. Godt nok. Jamen, det er jo godt at vide, ikke også sådan? Ja, ja. Hov, stod han der? Ja, det er også. Nej, okay. Umuligt at ramme. Det er i hvert fald muligt at slå ihjel. Ja, man kan godt lige ramme dem, ikke også? Du kan lige skade dem lidt, og så dør du. Altså, lige ned på 57 eller 2. 30 kan man komme ned på, ja, ikke også, altså. Og så bygger de en. We are some sore losers. We will win. Ja, det havde jeg gættet. Se lidt Det er nu igennem. 150 tickets før os, og vi har 1 punkt. Ja. Men det kender de bare en af de der runder, hvor man bare skal have sådan en boost på, eller sådan, fordi... man har bare mange point. Du har skudt åndssvagt mange. Næh. Det var til mig. Det er så, vi har været lidt heldigere med at ramme, måske. Jeg har taget flere flag. Og så er jeg heldig med sådan noget, det der, hvor jeg så går ud et sted, og så får jeg bare 3 kilo. Klar. Ja, det var jeg heldig med i den anden. Yes, we lost. Nå, skal vi quit? Hvis du ikke gider med. Hvad er klokken? Jamen, kan vi se, hvad det næste bliver? Fordi jeg synes ikke, jeg gider sådan en kæmpe bane igen. Og de skriver det ikke. Ej, men vi ved ikke, hvad det bliver næste gang. Wow, jeg får alligevel 18 ribbons. Okay. Fik også Ace Squad med. Mega nice. Hvad fik du, siger du? Ace Squad. Det fik jeg også. Det var fordi, jeg kom over til jeres squad, jo. I er dem, der har klaret jer bedst. Open fire. Det var, pistol, granat og defibrillator one round. That's gonna be impossible. Ja. Det skal være sådan noget, hvor vi tager en one-on-one og snyder lidt. Ja. Må man godt det? Ja, måske. Hvis det betyder, det giver noget godt. Parcel Storm. Team Deathmatch. Nice. Det er okay. Sådan dejlig lille. Hvis det havde været Conquest, så har vi gået med det samme. Jeg havde faktisk gået, mens jeg havde skrevet. Sådan. Det er plejer det heller ikke at tage så lang tid, de her Team Deathmatch. Nej, okay. Jeg har faktisk rodet lidt op, siden du var her i går. Okay. På bordet, så der er lidt mere råderum. Det bliver så lidt nødt til, fordi jeg skulle trække det der, hvad hedder det, LED-kabel der. Are you ready for this? Are you ready for this? Are you ready?
godt lide, det sådan on-off hele tiden er 1 eller 2, 1 eller 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, der sidder og kigger på streamen. Ja. Ja, altså jeg ved, den ene det er mig, ja. Men det kan godt ske, at det andet det er sådan, bare folk bare klikker igennem jo. Ja, det var det, du lige se. Ja, så bare kigger, okay, altså, så kan man nu. Og det er han. Kan jeg selvfølgelig også, og så hvad de måske bare også det siger. der, han snakker dansk, så det kunne være måske, hvis der sidder nogle englænder på, eller gør det, Nemlig. Det der med... Hvad fuck? Det var han træt af. Han stod bare og skød på mig, og så stak jeg af, så hoppede jeg ned i det der plaffer. Jeg skulle bare lige have haft et facecam for at svære. Så havde vi sådan sagt, yeah, vi chiller, man. Du har jo et game. Det har jeg. Det er et specielt program for, at det skal jeg sende billedet over til dig, for at du kan få det ind på din. Kan jeg godt lade sig gøre? We had the lead. It's been lost. Come on, let's step it up. We had the lead. It's been lost. And died it. Gjorde du? Yep. Are you ready? Are you ready to lose? Så jeg, han stod lige fremme. Det er noget, jeg ikke lige tænker over, så jeg fik ikke lige skudt i side. Nice. Han pillede os lige med C4 der. Gjorde han? Ja. Mega nice. Ja, så amatøragtigt at gøre sådan noget. Jeg forstår det slet ikke. C4 af de her små baner her, ikke også? Det er altså virkelig... Shotgun. Jeg måske få shotgun igen. Now. Okay. Oh my god. Ja. Hvor havde de et limit af shotgun så eller hvad? Nej, du kan køre, vi kan alle sammen køre shotgun, hvis det er det, vi vil. Mega nice. Skal vi gøre det? Nej. Jeg har fået en ny shotgun, jeg ikke har prøvet. Okay. Det har jeg ikke. Du har dem alle sammen, ikke også? Jo. Jeg har sådan 2. Men Jens, det er fordi, jeg har hørt dig sige, at shotgun, det er bare noobs. Ja, det er og så tænkte jeg vil ikke allerede være kendt som en noob. For lidt over 100 kills. Fordi det har jeg med. Den eneste shotgun, jeg overhovedet har brugt. Det er en auto-shotgun. Det var sådan... Bla. For real. Yes, jeg fik af min, han fik. Kill assist, det er vel også en form for kill. Kill assist igen er vel også en form for kill. Yep. Nu kan man godt se ham der Big Ben der, at han er vant til at være, han er vant til at løbe rundt og tage flag og den slags. Så nu når han ikke skal det, jamen så får han ingen point. Nej. Are you ready? Are you ready for cock? Udover det hele. Så det var der med venter og camper. Ja, og så bliver han bare dernede. Nej, han kommer igen, tror jeg. Han skulle have liv tilbage. Jeg fik at vide på 3 eller sådan noget. Nej, han står dernede stadigvæk. Kan det? Damn. Tak, headshot bonus. Hvad siger du? Så jeg kunne høre, der stod en med en lyddæmmer i nærheden af mig og skød. Og det er så lidt... Where is he? Det skulle du ikke kunne. Det er lyddæmper.
Jamen, du kan sagtens høre, den skyder. Jamen, det er ikke det, jeg Du mener. kan bare ikke se den på... Det er bare det der med, at... Det er jo en lyddæmper. Du skal ikke kunne høre den. Okay. So far, so good. That's halfway. Hvis det skal være helt rigtigt, så siger man jo også lyddæmper. Denne vil jo have været lydfjerner. All right, we're halfway. Ja. Det var bare et headshot, der bare sad lige i hans fede fjes. Lige bær. Og det sad så lige i skulderen. Men det var der. Use your match. Nej, okay. Min egen, han kunne ikke skyde ham, når han stod bagved ham. Sejt. Han skød mig, vendte rundt til ham. Mega lækkert. Det er altid dejligt. Ja. Fuck, jeg skulle egentlig ved at være sulten. Var jeg også. Det skulle det ikke være. Okay. Der er godt nok mange, der går rundt med sådan våben med mange skud i. Ja. De vil bare ikke reload. Nej, det kan reload, det koster. Ja. Ja, jeg så dig nemlig godt på mit lille minimap, da du var hernede. Så han shotgun i. Ja, goldband ham. Jo, det synes jeg er en rigtig god idé. Hvem? Lad os gøre det. Ham der Mig? Nej. Nå. Brug du bøsten. Hvordan voter man så? Udråbstegn af goldband, og så hans navn. Så skal man skrive det ind alle sammen, eller hvad? Eller udråbstegn, yes. I er allerede færdige. Ja, og du var meget Det var bedre til, end mig. det var til 100 kills. Jeg er den mest standard setting til deathmatch. Det er da mega nice. Det kan jeg godt lide, det her. Det fik jeg lige et headshot der inden til allersidst. Et til. Ej, ikke et til. Nice shotgun action. Og en til mangler de, så er vi done. Det var der. Men det havde altså også hjulpet. Der lå 6 foran mig. Jeg kunne nå at revive 1. Havde vi været nogle flere til revive, så havde det været mega nice. Jeg tror, jeg revivede sådan 4 gange i alt. 5 gange måske. Fordi 20, det gør jo også lidt, ikke også altså? Jo, jeg tænker hellere, hvis der er mulighed for det, revive dem. Ja, fordi de det tæller ikke for 2 kills. Nej. Gør det? Nej. Er du sikker? Ja. Du minuser et kill, når du reviver en. Så minuser du et ticket for dem. Okay. Det vil sige, så skal de slå mennesker igen. Er det plus 6 i skill points? Jeg får nogle skill points her nu. Ja. Skal vi se, hvad det næste lige bliver? Det? Det gør jeg ved at trykke på den der oppe i toppen. Den der med, hvor der er en mand og en globus. Og så går jeg over i reports, og så trykker jeg på den nyeste report, og så kommer det til at stå der. Okay, og så døde mit spil. Ja, det er fordi, vi går videre til næste. Nå, jeg skulle ikke spille med Battlefield. Så. Det havde jeg da heller ikke lyst til. Det er Conquest igen. Så er det godt nok. Yeah, we out! Minus skill og minus skill. Her